Så. Hej YouTube. Hej YouTube. Du skal ikke tale sådan der. Okay, jeg hedder Thijs. Jeg hedder Egon, og jeg er helt liv. Du skal ikke råd. Jeg var lige ved at slukke det her, og så åbnede jeg Hvad? Du spytter på mig. Jeg kan lige bolle dig. Jeg kan lige... Au! Nikolaj, du skal ikke lyse med den der. Nikolaj, lad være. Du skal ikke sådan der. Nu kan du ikke lyse på den. Stop! Og vi har ikke rigtig sovet i nat. Næh. Vi har holdt os vågne, bare for sjov. Kan I se, hvordan vi har splittet det hele ad. Så I nej, det der kan den ikke. Jo. Vores kopper. Vores tallerkener. Og så sidder vi så bare derovre. Nej! Vi smadrer det hele her. Na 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 na. Na. Nej. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Kameraet bliver lydeligt. Ej. Sådan der. Det er bare det skønt. Det er vist tid til, at vi skal sige farvel, er det ikke? Hallo, det gør så ondt, når du slår. Det skal ikke være handicappet nu. Hej hej.